Jeg kan huske, at min far, hans sytår, tog til Skærbæk for at finde ud af, om der var nogen, der kan huske hans bedstefar, Hans Werner Ernst Sydow, som var en helt almindelig mand. Jeg kan huske, at min bedstefar havde haver overalt i Skærbæk, og han kunne få hvad som helst til at gro op af jorden. Jeg fik altid friske kartofler og jordbær, når jeg var på sommerferie. Jeg kan huske, at min bedstefar havde et værksted, hvor han kunne reparere alt, og hvor jeg havde min egen værktøjskasse i orange plastik med en minihammer og blå søm i. Jeg kan huske, at min bedstefar sov middagslur i en blå stol med høj ryg. Han havde sine nøgler i hånden, når han sad der, og når han tabte nøglerne, var luren forbi. Jeg kan huske, at min bedstefar havde en cykel, som han brugte, når han kørte på arbejde på stationen i Skærbæk, og at han havde en vinrød knallert, som han brugte, når han kørte på fisketur. Så kan jeg huske, at jeg en dag fik et brev fra en Geo Sydow, som jeg ikke kendte. Men han kendte en masse til min slægt og sendte mig blandt andet historien om Jørgen Sydow, som var sørøver under Christian den anden, og noderne til Grenadiermarch des Regiment Sydow. Og jeg ser for mig hele Sydow-regimentet marchere op og ned af Søndergade i Skærbæk.